DK, så... Nej, det var noget skidt. Ja. Men er du klar? Ja, det kan du tro. Okay. Men hvad hedder det? Synes du, det er vigtigt, at man støtter sin klub? Ja, det er sindssygt vigtigt. Altså man kan sige, fansene er et eller andet sted det vigtigste i fodboldverdenen og for fodboldforretningen. Uden fans, så er det meget svært at have nogle sponsorer. Og det er sindssygt vigtigt for spillerne, at der er en god stemning, når de spiller kampene. Det giver lige nogle ekstra procent til dem. Så et eller andet sted, der kan man sige, der er tre ting, der gerne skal gå op i en højere enhed i fodboldforretningen. Det er fankultur, det er sponsorindtægter, og det er selvfølgelig også spillerne på banen. De tre ting, de spiller lidt sammen et eller andet sted. Sponsorerne lægger penge, så vi kan købe spillere. Sponsorerne er her primært, fordi vi har en stor fanbase, og spillerne, de er her på grund af sponsorer og penge, men også de penge, der kommer fra tilskuere og den stemning, som tilskuerne laver. Helt sikkert. Men hvordan viser du din støtte til din klub? Jamen altså, nu kan man sige, nu er jeg jo ansat i klubben. Ja. Jeg er ansat og har en titel som marketing- og fankoordinator. Det vil sige, mit arbejde, det drejer sig om at markedsføre klubben, altså kommunikere ud med nogle af de ting, vi laver, de tilbud, at vi spiller kamp, vores merchandise osv. Folk er klar over det, men også i forhold til sponsorer. Så på den måde er jeg jo ikke hvis du tænker støtte som stemningsskabende støtte, så er jeg jo ikke Nej, mere forretningsmæssigt, eller hvad? Ja, altså man kan sige, jeg er på tribunen til vores kampe, snakker med vores fans, både officielle og uofficielle fans, sørger for, at de har så optimale betingelser som overhovedet muligt for at støtte holdet igennem kampene. Ja. Det er mere indirekte, kan man sige. Ja. Hvor synes du grænsen den går for at støtte sin klub på en fair måde? Jamen altså, hvad mener du i forhold til det? Jamen altså, jeg tænker sådan lidt mere nogle af de der skandaler, der har været i fodbold, sådan mest udlands, men der har også været et par stykker i Danmark, som ham Ronny i Danmark Sverige for et par år siden. Altså, jeg vil sige det sådan, at altså nu har jeg selv beskæftiget mig meget med fankultur, også skrevet specialer om det på universitetet. Jeg har det sådan lidt svært nogle gange med den præmis om, at huliganismen fylder ret meget i fankulturen. Jeg synes, der er en tendens til, at medierne og til dels også forskerne fokuserer alt for meget på de få idioter, der ikke rigtig kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Hvis du tager sådan noget som eksempel i Parken, der har du en mand, som egentlig ikke er tilknyttet nogen klubbers officielle fanmiljøer eller uofficielle fanmiljøer. En fyr, der får alt for meget drik og laver noget lort, men det gør man også nede i byen rundt omkring. Derfor synes jeg ikke som sådan, det er fodbolden, der skal stå til ansvar for at folk fejler en gang imellem. Man kan så sige, jo, der er problemer med huliganisme, men man kan sige meget af det, som den retning, som den kultur har taget de senere år, det går mere og mere på, at stadion bliver mere og mere sikre at være på. Der er stort set aldrig ballade på stadion. Huligankulturen, det er en lidt mere lukket kultur, hvor man typisk vil mødes med, jeg ved ikke om man kan kalde det ligesindede, fra andre klubber og arrangere slåskampe rundt omkring. For eksempel Rusland og Polen gør man det typisk ude i skove og så videre. Ja, det var et lidt langt svar. Ja, men altså man ser det jo, altså man så jo også, det er jo ikke så udbredt længere, som det var engang. Altså i England, der var der for 20 år siden, der var det jo et kæmpe problem i hvert fald. Men, jamen altså man kan sige, og det igen, faktisk er der en del
del forskere, der også påpeger, at hooligan-problemet måske er blevet overdrevet, fordi det er en god historie. Det er spændende, det er interessant at kigge på, hvad der får folk til at slås og så videre. Men spørgsmålet er, om det har været så udbredt, som det er. Selvfølgelig, og det er rigtigt, altså der har været problemer, men der er også meget fokus på at begrænse de problemer, der måtte være. For eksempel England siden 91, hvor man havde Taylor-rapporten, som gik ind og kom med nogle konkrete løsningsforslag. Altså man kan sige, der er også i UEFA's regler er der også krav om, for eksempel man skal have sådan nogen som mig, altså fankoordinator ansat til at sikre en god dialog mellem både fansene, de forskellige fangrupperinger og fans og klubber osv., og sikre en fredelig afvikling af en fodboldkamp. Ja, det lyder meget. Og så lige et sidste spørgsmål. Det er sådan, tror du det er nødvendigt med mere fokus i sådan de danske klubber på hvorvidt at hooligans måske er et lidt overvurderet problem? Tror du det er nødvendigt, fordi man ser jo, altså man så jo også, hvis man nu ikke tager Danmark, man så jo her en fra Spanien, hvor han kaster tåregas efter keeperen. Tror du så det er nødvendigt at gøre noget mere ud af de problemer? Jamen altså, man kan sige, altså det kommer lidt an på, hvor du mener problemerne er. Hvis du snakker organiseret hooliganisme, kan man sige, der synes jeg, at man har rigtig mange instanser, der arbejder på at begrænse, hvad skal man sige, tilstrømningen til de miljøer, men i Danmark har du måske 3-4 klubber i hele Danmark, hvor du kan snakke om, der er noget, der ligner hooligans og hooligan-miljøer. Der synes jeg egentlig, vi er rigtig godt med. DBU har blandt andet også lanceret dialogpoliti. Politiet er også tilknyttet igen, hvor man vægter samtale med de forskellige grupper. Jeg kan sige, det som kan være svært nogle gange, det er enkeltpersoner. Altså det at man får folk med udefra, altså, så er det typisk folk, der kommer uden fra fanklubmiljøerne, som kommer og gerne vil skabe ballader, som man måske ikke ser igen fremadrettet. Og det er noget af det, der kan være rigtig svært nogle gange at reagere sig imod 100%. Vi prøver alt vi kan. Vi kontrollerer folk, når de kommer ind på stadion, for om de har ting med ind, de ikke må have med ind. Vi forsøger at følge så godt vi kan, men det der med, kan man sige, en baneløber som i Sverige, det er sindssygt svært at gardere sig 100% imod, når man har 40-45.000 mennesker samlet på lægterne, ikke? Jo, helt sikkert. Men du skal have meget tak for din svar det hele. Det var rigtig dejligt. Jamen, det var der så lidt.